Alle sammen. Mit navn er Christina Rocher. Jeg vil gerne byde jer alle sammen rigtig velkommen på Alumne-netværkets vegne. Glad for at se, at I er så mange, der kunne komme. Jeg har også den glæde at kunne informere jer om, at vi i øjeblikket er oppe på over 25.000 aktive Alumne-netværksmedlemmer. Så det er vi rigtig stolte af. Og vi håber, at I vil fortsat blive ved med at komme til de Alumne-arrangementer, som vi udbyder her på DTU. Tilbage til dagens arrangement, som hedder Vandets Vej gennem byen, som er udviklet i samarbejde med DTU Miljø. Så har jeg nu den glæde at kunne videregive ordet til institutdirektør Thomas Højlund Christensen. Ja, tak. Jeg håber også, I klapper, når jeg er færdig. Jeg går ud. Nej, det er godt. Han er hyret til det, ja. Vi taler vel dansk her i dag. Jeg spørger, fordi mange af vores alumner, eller vil sige, dem vi færdiguddannede, de er jo udlændinge, cirka halvdelen af dem, vi uddanner er udlændinge i dag, så det hele det foregår sådan set i princippet på engelsk over hos os. Og det er jo ikke, fordi vi er noget mod det danske, men vi er jo en del af international globaliseret verden, og en uddannelsesmæssigt, så sådan er det havnet. Min slides her er på engelsk, men jeg taler så dansk. Og I kan alle sammen høre mig, ikke? Kunne det godt være bedre? Vi har en tekniker nede bagved, men jeg kan prøve at se, om jeg kan råbe op. Godt, jeg vil gerne give jer lidt introduktion til vores institut. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der er uddannet over hos os over gennem tiden, men det kan være svært at huske, at der er en enkelt der. Det er dejligt. Men jeg vil gerne lige starte med at sige en lille smule om DTU, for lige at huske, hvad egentlig for en fremsynet institution DTU er. Og det hænger jo sammen med, at allerede Ørsted i 1829 sagde, at vores mission, det vil sige vores raison d'être, hvorfor vi er her på jorden, er, at vi skal udvikle og skabe værdi, hvor vi bruger naturvidenskaberne og teknisk videnskaber til fordel for samfundet, til gavn for samfundet. Og det er jo sådan set meget visionært, meget kort og meget klart, og det er jo det, vi prøver at leve op til i vores hverdag. DTU ser sig i dag, som det er illustreret hernede, hvor vi har grundlæggende, at forskningen er vores ryggrad. Forskningen gennemsyrer alt, hvad vi laver. Og så har vi, tre måder at komme af med det til samfundet. Outlets kalder vi den på dansk. Det lyder sådan lidt billigt udsalg, men det er det sådan set ikke. Eller på engelsk. Og det ene, det er så uddannelse. Og det er jo noget, der fylder rigtig meget. Så har vi innovationen, som er meget industrisamarbejde. Og så har vi det, vi kalder research-based consultancy. Gammel, der hedder det myndighedsbetjening, hvor vi altså hjælper myndigheder og regeringer og andre med at vurdere forskellige ting, som har en teknisk implikation også. Og på vores institut, der fylder forskningen rigtig meget, og uddannelsen fylder også rigtig meget, og vi har også elementer af innovation, industrielt samarbejde, og vi har faktisk som et af de få klassiske DTU-institutter også myndighedsbetjening eller forskningsbaseret rådgivning i forhold til offentlige myndigheder. Så vi lever sådan set op til DTU's opfattelse af, hvad et institut skal gøre. Jeg skal ikke gennemgå DTU's historie. I ved, det startede i 1829, men det interessante er egentlig, at den første forelæsning omkring miljøvidenskab, eller især omkring vand, den blev faktisk holdt for 150 år siden af en klog mand, der hed August Kolding. Han var den første kommuneingeniør i København, og det var ham, der stod for meget indførelsen af god vandforsyning og god afløbssystemer, gode kloaksystemer. Og det er jo også noget af det, vi vender tilbage til i den efterfølgende forelæsning her. Kolding var en meget dygtig videnskabsmand, og han var faktisk en af de første, der også fandt sammenhængen mellem arbejde og energi, den her enhed. Og hvis han nu havde været parat til at publicere de rigtige steder, så var han formentlig en af de allerførste, der ville opdage det. Og så havde en energienhed i dag ikke hed en joule, men en kolding. Men han fik det publiceret forkert, og man opdagede det ikke rigtigt, at joule kom først ud. Og derfor hedder det altså en joule i dag. Men det var sådan set ham, der var med til at finde ud af det. Men det vil sige, at miljø som sådan går meget langt tilbage. Vores institut går ikke så langt tilbage. Det har så, der har så været masser af organiseringer og flytninger undervejs. Men vi har i hvert fald haft fuld miljøfokus uddannelsesmæssigt siden starten af 1970'erne. Så det er et af de ældre uddannelser i Europa omkring miljøområdet, der findes her på DTU. Så vi har fejret 150 års dagen i år.
Bare lige kort omkring DTU. Nu sagde vi jo en del af en globaliseret verden. DTU har ca. 10.000 studerende, I kan se heroppe. Og der er ca. 2.000 forskere og professorer og andet heroppe. Så er der en masse PhD-studerende, og så er der selvfølgelig noget teknisk administrativt personale. Så DTU er ikke i europæisk sammenhæng noget særligt stort universitet. Det er heller ikke noget frygteligt stort ingeniøruniversitet, men det er dog pænt med. Og man kan også se, at vi har et fornuftigt ratio mellem studerende og ansatte, som gør, at vi kan levere højkvalitets uddannelser herude. Jeg skal ikke gå igennem de andre detaljer, men det er jo sådan noget, som man i universitetssammenhæng skal redegøre for, hvordan man ser ud publikationsmæssigt, innovationsmæssigt osv. Men det vil vi ikke gøre nu her i dag. Det er jo også et universitet, som breder sig meget, og der er jo campus og afdelinger og andet mange steder, også som en funktion af, da for nogle år siden GTS-instituttet og andre blev fusioneret ind i universitetsstrukturen. Vi ligger herover, og vi har så for nylig også fået en lille filial nede på det gamle Risø, men det er ikke så vigtigt her. Det er DTU's organisationsdiagram, og der er altså ca. 20 institutenheder, og de hedder alle sammen DTU et eller andet, og vi ligger hernede af DTU Miljø. Vi er et af de mindre institutter på DTU, og når jeg kommer frem til det efterfølgende, så er vi ca. 180 mennesker over hos os. Vi har jo også en mission, og uden at gå i detaljerne, så kan jeg sige, at der er fokus på tre ting. Der er fokus på vand i alle mulige sammenhæng, men især i en teknisk sammenhæng. Så er der fokus på det at genindvinde ressourcer. Det var det, der gamle, der hed affald, men det er ikke helt så sexy i dag, så nu hedder det residual resources på engelsk. Og så er vi også meget involveret i, hvordan vi håndterer kemikalier i vores samfund. Det er jo ingeniøren, der skaber kemikalier, hvordan sikrer vi os, at de er miljøvenlige, og de passer ind. Så det er den tredje af vores store fokuser. Og så har vi jo også en vision om, hvor gode vi skal være. Og vores vision, det er, at vi skal være mellem de top 5 afdelinger i Europa inden for vores område. Og det vil jeg påstå, at vi er. Men der findes desværre ikke præcise statistikker over, hvordan vi ligger, fordi opdelingen den er lidt forskellig på forskellige universiteter, og det kan man ikke sådan lige sortere ud. Men jeg ved, at DTU på hele miljøområdet ligger blandt de 20 øverste i verden, så tag i betragtning af, hvor meget miljøscience, der foregår rundt omkring på ledende universiteter, så må man sige, at på en ingeniøruniversitet som vores, der er så meget godt at være mellem de øverste 20. Så det skal som nok passe, og vi er sådan set meget stolte af, hvad vi leverer over hos os. Hvordan ser vi ud? Vi er 26, der kunne kalde faculty, det vil sige adjunkter, lektorer og professorer. Så har vi 5 senior researchers, det er folk på niveau med lektorer, men som har en mere forskningsmæssig fokus og lidt mindre undervisningsmæssig fokus. Og man kan se, at en stor del af det er også internationalt. Cirka en tredjedel af vores fastansatte er internationalt, og 20% er kvinder. Når vi så kommer over på PhD-studerende, så er en meget stor del internationalt, og en meget stor del af dem er også kvinder, kan I se her. Og så har vi selvfølgelig også nogle servicefunktioner herovre. Vi har 32 nationaliteter derovre, over i den bygning og de bygninger herovre, og det er så grunden til, at engelsk er blevet vores arbejdssprog. Vi bliver jo målt og vejet hvert år, som alle moderne organisationer gør, for vi skal jo levere. Og det er jo et særligt vanskeligt proces på et universitet, hvor i hvert fald man kan sige, at meget af forskningen jo har en meget, meget lang leverancetid, fra man får en idé, til man får den udviklet, man får skabt forskningsresultater, man får den lagt over til, den rent faktisk kommer ud i samfundet. Der kan gå 5, 7, 10 år, og det kan man jo som regel ikke i nogen organisationer vente på, men der går 10 år, inden man ser resultat. Så vi har altså nogle KPI'er, eller Key Performance Indicator, som også refererer til de processer, vi kører, så man kan se, at vi er opmærksom på, at der skal være fremdrift i det, vi laver. Og det måles hvert år i forhold til vores forskning, i forhold til vores innovation og i forhold til vores forskningsbaserede rådgivning. Og det, der er jo mange steder i dag er nøgleordet, det er, hvor mange publikationer man laver. Nu kan det ikke være alle publikationer, det skal være det, der hedder ISI-publikationer. Det vil sige publikationer, som er registreret af et institut for scientific information. Det vil sige, det skal være kvalitets publikationer, som følger visse processer for, at man kan sige, at det er kvalitet med peer review og alle de ting der. Og der har vi altså nogle målstørrelser, vi skal nå op til, og det opnår vi også hvert år. Så begynder man mere og mere at bevæge sig over i, at vi også skal levere citationer. Det vil sige, at der skal være evidens for, at der er nogen, der bruger det, vi laver, det vi publicerer,
Og det er jo en funktion af, at publikationsmængden den er jo steget eksponentielt. Og mellem os kan man godt sige, at det er jo ikke alt sammen, der er lige godt. Så det er jo det gode, der bliver citeret, så begynder man ligesom at tælle det. Så det er altså ikke nok at udgive noget, det skal altså også læses og bruges og citeres af nogle andre. Og det begynder så også at komme ind i vores performance indicator om, hvad det er, vi skal levere. Så over på innovationen, der bliver vi målt på, hvor mange patenter vi laver, og så hvor mange forskningskontrakter vi har med industrier, offentlige selskaber og lignende der, omkring specifikke forskningsprojekter. Og der gør vi det også ganske godt. Nu er det ikke alt, hvad vi laver, der kan patenteres. Vi arbejder meget på systemniveau, og vi arbejder meget sammen med store industrier. Det vil sige, at mange gange så går det ind i de sammenhænge, hvor vi arbejder med industrierne, fordi de er virkelig også bedre til at kommercialisere mange af de ting, vi finder ud af. Men vi skal selvfølgelig stadigvæk sikre os, at de intellektuelle rettigheder, de sikres, sådan at man ikke bliver blokeret af andre for at arbejde med tingene. Og så på det sidste, der bliver vi målt på, hvilke kontrakter vi får indgået med Miljøstyrelsen og de danske regioner og andre, om at hjælpe dem med at udvikle de tekniske grundlag for deres reguleringer og deres disponeringer. Og det, for lige at runde af, det gør vi sådan set meget godt. Vi er i hvert fald tilfreds med det, og det udtrykker DTU også. Nu er kvalitet inden for sådan et område er meget, meget vanskelig ting. Og noget af det, der ligesom bevæger sig i øjeblikket, det er at sikre sig, at det, der bliver publiceret, også bliver brugt. Og der begynder man at arbejde med noget, man kalder et H-indeks på de ansatte. Det vil sige, hvor mange udgivelser har de, som bliver citeret meget. Og jo højere H-indekset er, jo bedre er det. Og nu begynder vi så at lave profiler på vores institut om, hvordan H-indekset ser ud. Og der har vi altså nogle ganske unge mennesker, som har relativt lave H-indekser, og så har vi højere H-indekser op her, og i snit har vi et H-indeks på 18. Og så vidt jeg kan se, at det er rigtig flot, men det er ikke sådan, at alle institutter rutinemæssigt udgiver de her ting, men jeg er ret sikker på, at det er den vej, tingene vil begynde at gå, fordi vi bliver, med hensyn til mængden af publikationer, der bliver vi fuldstændig oversvømmet af kinesere og indere og andre, som publicerer, som jeg vil ikke bruge de ord, men sådan lidt massebåndsagtigt, så det bliver kvalitet, vi skal sikre os. Og det er det, vi vil begynde at gøre med sådan nogle informationer her. Og der er jeg ret sikker på, at der står vi på nuværende tidspunkt rimelig godt på den internationale scene. På undervisningssiden, der leverer vi både til diplomingeniøruddannelserne, på vores egen bachelor, på masteruddannelserne og på PhD-uddannelserne. Som I sikkert ved, så følger koncepterne det, der hedder Bologna-modellen, hvor man tager 3 år på en bachelor, som ikke gør en, hvad skal vi sige, egnet til at gå ud og få et job nødvendigvis. Så går man videre i en master, som er 2-årig, og så kan man gå videre i en PhD, som er 3-årig. Og ideen med det, er jo, at det følger et fælles system, så man kan faktisk skifte. Man kan selvfølgelig ikke skifte fra jura til ingeniør, men inden for bestemt område kan man skifte fra det ene til det andet. Og det skulle give fleksibilitet og bedre uddannede mennesker. Og det spiller vi fuldstændig ind til. Og I kan se, at på bacheloren, hvor der selvfølgelig er en masse matematik og fysik og kemi, som vi jo ikke giver over hos os, der har vi så 11 kurser, hvor vi leverer miljøkundskaber til den. Og på master level, hvor de jo har overstået mange af de grundting, der har vi 28 kurser, som vi tilbyder de studerende. Og det er nok et af de større udvalg i Europa inden for sådan et område, og det gør jo også, at vi har rigtig mange masterstuderende, som kommer fra andre lande, både tager vores grader, men også er her som Erasmus-studerende. Vi har mere end 100 Erasmus-studerende om året fra hele Europa, som kommer for at følge vores fag. Vi gør også nogle af dem færdige, og de her tal går et par år tilbage ved DF opadgående, og vi er i den situation, at vi opfylder DTU's kvote, som er 60 bachelorstudenter om året. Den opfylder vi fuldt ud nu på første prioritetsstuderende. Og det er jo et godt tegn, for så får man dem ind, som rent faktisk gerne vil det her. Og hvad er det for nogle studerende, vi får ind? Ja, det er et meget bredt spektrum, men der er, og det kunne måske lyde underligt i den moderne verden her, men der er faktisk en stor gruppe, som gerne vil frelse verden, og som vil ud og gøre det bedre for andre mennesker. Og det gør jo, at der er både krav til, at vi appellerer til de meget dygtige, men vi skal også appellere til dem, som rent faktisk gerne vil ud og arbejde med tingene relativt konkret, hvad enten det er i Afrika, Asien og andet. Så der er også en hel del andet, der kommer ud og ser verden i forbindelse med deres studier. Lige kort om uddannelserne, så er de bygget op efter en flagmodel, og det er så en bachelor, den tager 3 år, og så skal man lave 60 point om året. Jeg er ikke sikker på, at det hed ECTS, dengang I var her.
på de to, nogle af jer. Men det er altså European Credit Transfer System, så de her point har samme arbejdsbelastning over hele Europa. Og det vil sige, at når man har været ude et stykke tid et andet sted og fået en uddannelse der, så kan man faktisk flytte de der point tilbage til den danske uddannelse og vice versa, uden at man skal ind og lave en masse omregninger. Og det er selvfølgelig en god fleksibilitet, som både de studerende og administrationen sætter pris på. Men når man skal igennem en bachelor, så skal man have 45 point, det vil sige 3/4 år cirka, omkring basale naturvidenskab, så skal man have tilsvarende mængde indenfor. Der skal ikke stå 345 credits, kan jeg sige. Der skal kun stå 45. Det må være en smutter. Om nogle tekniske kompetencer. Nu er man jo på et miljø, og den hedder på dansk, den hedder vand, bioressourcer og miljømanagement. Der skal man selvfølgelig have nogle basale kompetencer bygget op, og så kan man vælge nogle point ud fra en stor bunke af forskellige kurser, som appellerer til en med relevans for ens fag. Og så skal man lære at lave noget projekt og nogle professional skills, og derunder også en lille afgangsprojekt, så man ligesom kommer igennem det at være ingeniør og gøre tingene færdige. Så det tager 3 år, og det tager selvfølgelig en lille smule længere for mange af jer, men I kender jo fremdriftsreformen, og det er virkelig noget, der rider os som en mare herude, fordi vi skal virkelig presse de der studerende igen. Og det er jo i lyset af, at de faktisk kommer relativt hurtigt igennem. Vi har ikke mange, der hænger sådan i systemet, og hvis de gør det, så er det et eller andet med noget sygdom eller nogle andre ting som regel. Så masteren ser lige sådan ud, men nu kører det kun på 2 år, og der er mindre pointkrav her. Der er så også nogle generelle kompetencer. Der er nogle teknologispecialiseringer, kommer lidt tilbage efter. Så er der nogle, man kan vælge frivilligt, og så skal man lave et afgangsprojekt, som cirka varer 1/2 år. Og det er så det, der gør, at man bliver sin master, lidt gamle dage, hedder en civilingeniør inden for området. Ikke? Hvad er det for nogle linjer, vi tilbyder? Vi tilbyder en i Urban Water Engineering, det vil sige, det er vand i det kontrollerede tekniske system. Så har vi en, der hedder Water Resource Engineering, som handler meget om, hvad er der af vand, hvordan kan vi styre det, hvad kan vi bruge til vanding og til vandforsyning og sikre os vanddirektivets krav til vandkvalitet overholdes. Så har vi en Residual Resource Engineering, som er det at udnytte affaldet. Og så har vi Environmental Chemistry, som er styrer kemikalierne. Og så har vi sammen med DTU Management, som er en anden institut på DTU, en, der hedder Environmental Management. Og det er jo ikke sådan, at man skal tage en studielinje. Man må godt vælge sine point, som man har lyst til. Men der er mange, der tager de der, fordi de bliver grebet et eller andet, så vil de gerne sælge sig selv som værende eksperter inden for et område der. Vi er jo internationale, og mange af dem bliver også sendt ud. Og det er jo lande som Australien, Singapore, USA, Holland, Grækenland, Tyskland, Grønland og Kina, der er interessant i øjeblikket. Det svinger lidt, afhængig af, det er selvfølgelig fagligheden, der driver det, men der spiller også andre ting ind i, hvad det er, man vælger. Det er jo sådan, at vi gerne vil have en lighed, men vi sender lige så mange ud, som vi modtager. Det er en lille smule vanskeligt for os. Vi får faktisk færre ind, end vi sender ud. Og det mener vi er et udtryk lidt for, at det faktisk er en god uddannelse, vi har, og sammenlignet med, hvad man kan få andre steder. Og så kommer der selvfølgelig også et sprog-issue ind. For det er jo ikke alle steder, man tilbyder engelsksproget uddannelser og begynder at lære tyrkisk eller noget andet for at kan tage en uddannelse. Det er jo nok alligevel noget, de færreste interesserede i. Vi er også knyttet op til en række alliancer. Det er jo det, DTU's filosofi. Vi er knyttet til, der hedder Sino-Danish Center i Beijing i Kina. Der er vi inde på et vandprogram. Det er noget, der er startet af den danske regering for mange år siden, og man bygger en uddannelse op på masterniveau og på PhD-niveau sammen med kineserne. Og der leverer vi faktisk ganske meget undervisning derude. Jeg tror, vi har noget lignende 150 mandage af folk ude i Kina hvert år. Og det er faktisk en stor indsats, vi gør der. Så har DTU lavet noget, de kalder Eurotech, hvor de har taget TU, Teknisk Universitet München, EPLF, som er en af de ledende institutioner i Schweiz, højst rangeret i Europa, Eindhoven i Holland, hvor man samarbejder både på forsknings- og uddannelsesmæssige side, og det gør vi selvfølgelig også i form af PhD og PhD, master- og PhD-udvekslinger. Så der hedder Nordic Five Tech, som har den norske tekniske højskole, Chalmers, den kongelige tekniske højskole i Stockholm, og så Aalto Universitet, som er det gamle Helsinki
Teknisk Universitet, hvor man arbejder sammen om tilsvarende ting, hvor man har joint programs, så man kan tage nogle år i Danmark, nogle år i Finland osv., og flytte sig frem og tilbage, afhængig af, hvad det er, man uddannelsesmæssigt vil. Så har vi et tæt samarbejde med KAIS, som er Korea Advanced Institute of Science Technology. I ved, Danmark for nogle år siden indgik en aftale om grønt samarbejde med Korea på alle planer, helt op fra regeringen og ned. Og der har DTU altså en tæt samarbejdsaftale med de mest avancerede universiteter derude. Og der har vi så specifikke projekter omkring Integrated Water Technology, hvor vi udveksler både studerende og også staff. Så arbejder vi sammen med Kina, det er Tsinghua University, som jo kores som verdens bedste teknisk universitet, og Chongqing, som er måske det tredje rangerende i Kina inden for miljøområdet også. Så vi teamer op med de bedste, synes vi, og udveksler studerende og PhD'er med dem der. Godt. Så kan jeg sige, hvor får vi pengene fra til at drive sådan et institut? Ja, dem arbejder vi hårdt for. Vi har et budget på godt 100 millioner, 105-110, det svinger lidt fra år til år. Og der giver DTU os de 40 millioner kroner for at drive vores forskning og vores infrastruktur og andet. Og så skal vi ud og skaffe resten. Og det skaffer vi fra en række forskellige kilder. Nu er de her tal ikke fra i år, for dem har vi først lige fået beskeden på nu her. Men så har det set ud de senere år, der får vi cirka en tredjedel fra forskningsrådene. Og der må jeg desværre sige, at med den nye struktur på forskningsrådene, ser det ud til, at vi får væsentligt mindre her. Det er blevet meget, meget mere industrinært, end det har været tidligere. Så får vi penge fra de danske ministerier, så får vi penge fra dansk industri, vi får penge fra EU. Det varierer meget for års år, hvordan det ligger her. Og så får vi fra en række andre kilder. Men det overordnede billede, det er jo, at for det første, at vi skal skaffe mange penge udefra, men også, at vi sådan set trækker på en bred vifte af finansieringskilder, hvilket vi håber gør os relativt robuste i forhold til at overleve de politiske strømninger, der kan være i relation til, hvor mange penge der er, også med, hvad man ønsker at give dem til. Det ændrer sig jo både politisk i Danmark, men også politisk i EU. Så der skal vi simpelthen prøve at læse kortet, og desværre er det nok min holdning lidt, at jeg ser ikke, at den der kage bliver større. Den bliver nok lidt mindre de kommende år, og det er vi selvfølgelig lidt kede af. Så kan man sige, universiteterne beskæres jo kontinuerligt et par procent hvert år, og det gør vi også i vores rammer. Og så er spørgsmålet, hvor meget kan vi egentlig give os med, når vi stadig skal fastholde en ordentlig kvalitet. Og min vurdering det er, at vi kan, hver gang vi kan få en krone fra det faste, så kan vi nok maks gå ud og finde 2 kroner udefra. Og det har noget at gøre med, hvad det kræver at styre og etablere som projekter. Men også fordi dem, der skal levere pengene udefra, de opfatter jo, at det, at man selv vil betale noget, er et udtryk for relevans og engagement og fastholdelse. Så man kan ikke bare få penge, uden man selv leverer noget. Det er sådan måske lidt en holdning, der også findes i mange andre sammenhæng. Så jeg tror ikke, at vi kan komme meget op over en gearing på 2. Så der vil være en naturlig grænse for, hvor meget vi kan vokse. Og jeg har ikke nogen ambition om, at vi skal vokse voldsomt over de år, der kommer. Vi skal nok prøve at holde det niveau, vi har på de her 180 medarbejdere, alt i alt. Vi har en række faciliteter derovre, jeg vil ikke gå dem igennem, men vi har laboratorier inden for bioteknologi, mikrobiologi, økotoksikologi, kromatografi, metal, et almindeligt generelt kemisk laboratorium, isotoplaboratorium, fysisk laboratorium, og så har vi noget feltudstyr. Og så kan man sige, hvordan er det? Ja, det er pænt, og det er godt. Det er ikke super avanceret, men det er heller ikke nedslidt. Og en af grunden til, at man kan sige, at det ikke er super avanceret, det er jo, at hver gang der er noget meget specielt, vi skal ud og bruge, så ligger der jo en række institutter på DTU, som er specialister inden for et eller andet, hvad det er nano, eller det er noget scan electron microscopy eller andet. Det skal vi selvfølgelig ikke have over hos os. Der skal vi bruge DTU, og der går vi derover. Så, og vi har ikke den her holdning om, at vi hver mand skal have sit. Vi har et fælles ting, og holder vi på et relativt pænt niveau, og så går vi ud med de specialiserede ting og hugger op på andre institutter på DTU, og for den sags skyld også udenfor. Men vi har jo alt, hvad der skal til i den sammenhæng, der er løbende, uden jeg skal gennemgå, hvad det er, men de ser da rimelig avanceret ud. Jeg må ikke operate nogen af dem mere, fordi det... Nej, det er det nu ikke, men jeg kan godt se, det deroppe, meget af det bliver jo
printet ud også, men det har noget at gøre med, at det føles stort elektronisk, mange gange printes det også simpelthen for at have backup på systemerne. Ikke? Men det er rigtigt. Det er ikke printer, jeg viser jer, det er vel. Og så har vi også en hel del feltaktiviteter, hvor vi undersøger blandt andet forurening, grund og rensningsanlæg, vandforsyning og andet, og åers kvalitet og andet. Og det hører jo med til at være problemorienteret, at vi rent faktisk kommer ud over laboratoriet og ud i den rigtige verden og undersøger, hvad der er vigtigt der. Og der kan vi se, at vi også sorterer os affald. Og vi arbejder også i Afrika og andre verdensdeler. Vi arbejder også ganske meget sammen med mange partnere, og det er ikke dem alle sammen. Vi har mere end 50 samarbejdspartnere, nogle af dem er vist her. Og det er jo fordi, at vi skal uddanne ingeniører, og det er vigtigt, at de er knyttet op til den rigtige verden. Lad mig lige bruge 5-6 minutter mere på at fortælle om, hvad det er, de forskellige sektioner laver. Vi har en række sektioner. Vi har noget, der hedder Water Resource Engineering, og hvad arbejder de med? De arbejder med, hvordan vi forudser, hvordan stoffer transporteres i jord og grundvand af hensyn til beskyttelsen af kvalitet af grundvandet. Vi arbejder med, hvordan man vurderer forurenede sites, hvad hedder det, hedder gamle lossepladser, kemikalieaffaldsdepoter, som vi har mange, mange tusind, mere end 16.000 af i Danmark, og hvordan vurderer man dem, så man rent faktisk bruger ressourcen fornuftigt. Så arbejder vi med at rense de der sites op, og så arbejder vi også med, hvordan vores vandløb faktisk bliver udsat for en hel masse forskellige påvirkninger, både fra industrigrunde, fra landbrug og fra andre ting i samfundet. Hvordan kan vi sikre en ordentlig vandkvalitet i forhold til vanddirektivet i EU? Så det er nogle af de ting, vi arbejder med der. Vi arbejder også med hydrogeofysik, hvordan man i store områder, der kan jeg sige, der er vi i Afrika, får samlet informationer ind, som man rent faktisk kan vurdere, hvordan, hvad der vil være vandressourcer tilgængelige i systemet. Og det er lige fra jordbaseret til satellitbaseret, dronebaseret systemer, vi bruger her. Vi arbejder også med, hvordan man balancerer brugen af vand i forhold til, vand er ved at blive en begrænset ressource mange steder. Der udkæmpes krig om vand, men hvordan balancerer man ønsket om at bruge det til vandforsyninger, til natur, til energi osv., så man får en fornuftig disponering af det, med de usikkerheder, der er i, hvornår regnen falder, og hvornår vandet skal bruges. Og så arbejder vi med at prøve at forudse, hvordan vand og land interagerer, fordi vi kan jo se i store dele af verden, der sker der en forandring i nedbørsmønstrene. Nogle steder bliver der for meget vand på land, og andre steder bliver der for lidt. Og det er jo fordi, vi arbejder internationalt og uddanner ingeniører. Så det er vandressourceområdet. Inden for det, vi kalder urban water engineering, der arbejder vi med systemanalyser på vandområdet, og ideen er jo selvfølgelig, at man skal kunne bruge vandet på den rigtige måde, have en rigtig kvalitet, en rigtig mængde på det rigtige sted. Og det er jo ikke noget, vi er kommet så langt med i Danmark, fordi vi har haft rigeligt med godt vand i mange, mange år. Men sådan er det altså ikke i mange andre steder i verden. Så arbejder vi meget med behandlingsteknologier på vand, så vi sikrer os, at vi får fjernet de stoffer, der er i vand. Og hvor vi måske tidligere havde en opfattelse af, at vores grundvand, det var rent, så kunne vi bare bruge det, vi skulle bare lufte det. Det holder altså ikke helt i dag. Der er altså en del ting i vores vand, som vi skal være opmærksom på. I skal ikke gå hjem og være nervøse, det bliver overvåget, men altså det er ikke så pristint, som det var tidligere. Så arbejder vi med membranteknologi, og vi er da ikke uden stolthed over, at vores astronaut Andreas, når han drak vand op i rumskibet deroppe der, så er det faktisk urin og andet, der var filtreret med nogle membraner, som er lavet over hos os, sammen med firmaet Aquaporin, så man rent faktisk kan rense vand til drikkevandskvalitet, og på den måde recirkulere det helt lokalt. Og jeg tror ikke, han er blevet syg, Andreas. Han kommer herud i næste uge, så jeg håber, han er frisk. Så arbejder vi selvfølgelig også med, at hvordan vi sikrer os vandbehandling ud fra et kemisk indgang. Og noget af det, vi blandt andet arbejder med, det er svømmebassiner, hvor man jo skal holde sygdomsrisikoen nede, og det gør man ved at desinficere. Men så laver man altså nogle produkter, som kan have andre skadelige effekter. Hvordan minimerer vi de skadelige effekter, sammen med, at vi sikrer os, at der ikke er sygdomsrisiko. Og der er vi altså meget involveret i, hvordan svømmebade skal se ud fremover. Vi arbejder også meget med klimatilpasning og adaptering og modellering. Hov, det skal jeg jo ikke komme ind på. Det kommer vi ind på lige om lidt her. Det vil professor Carsten Arnberg fortælle jer en større historie om lidt her. Så det skal jeg sådan set ikke bruge tid på lige nu her, for det får I en hel historie om. Men det fylder selvfølgelig meget. Og så er vi selvfølgelig inde i, hvordan man skal lave spildevandsrensning i forhold til at modellere forskellige systemer.
Og så er vi ved at arbejde os ind i at skal udnytte ressourcerne for spildevandet, og der er nogle nye approaches med rent faktisk at bruge alger til at samle de sidste næringsstoffer op, og så kan man rent faktisk bruge algerne til noget bagefter. Og vi begynder så også at se spildevandsanlæggene i en større sammenhæng, og noget af det, der viser sig, det er jo, at i vores behandling af spildevandet, hvor der bliver omsat en del kvælstof, så er der faktisk noget, der slipper ud som lattergas, altså din nitrogenoxid, som jo er en meget, meget slem drivhusgas, som er 300 gange værre end koldioxid. Og det er også noget, vi skal arbejde på her. Så er der hele spørgsmålet om kvælstofcyklen. Skal vi trække ressourcerne ud? Og for at forstå de her systemer og deres udvikling, hvorfor går det godt nogle gange, og hvorfor går det ikke så godt andre gange, så arbejder vi med at forstå det helt ned på karakterisering af mikroberne på et molekylært niveau, og også hvordan genflowet og plasmidflowet sker mellem communities i spildevandssystemer og andre, sådan at nogle af egenskaberne faktisk udlignes i de startup-systemer, man har. Og der bliver brugt helt grundlæggende teknologier i samarbejde med andre institutter her på DTU. Så det var vandcyklen. Så kommer vi over til affaldet, og det er jo et spørgsmål om at være klar over, hvad der egentlig er i affaldet. Derfor gør vi meget ud af at karakterisere det. Og det, I kan forestille jer, der er det svære, det er, når man har sådan en 10-tons lastbil med affald, og så skal man have et halvt gram ind i en analysator for at finde ud af, hvor meget der er. Der ligger altså lidt i, hvordan fanden får man det repræsenteret på en god måde, så man ikke ødelægger noget og samtidig fastholder kvaliteterne i affaldet. Der er nogen, der siger, at affaldet er guld. Det må vi nok sige, det tror vi ikke helt på. Der er ressourcer i det, men det er ikke højkvalitetsressourcer, og der skal faktisk arbejdes en del på at bringe det til et niveau, hvor det er attraktivt, og det er jo det, vi så gør. Så arbejder man en del med de gasmæssige emissioner fra affaldet, for nu har vi kontrolleret alle gennem de diffusive emissioner, for nu har vi jo kontrolleret meget, hvad der kommer ud af rør og skorstene. Det er jo sådan i dag, at en kilowatt-time strøm lavet på forbrændingsanlæg er renere end det her på et kraftværk. Så meget er det reguleret. Så det, der kommer til at betyde noget, det er alle de andre diffusive ting. Og det er jo kompostering og gamle lossepladser og andet, som lukker metangasser og ammoniak og andet ud. Så arbejder vi meget med modellering af hele systemer på en livscyklusbasis. Vi har faktisk verdens mest benyttede model på det område her på instituttet. Og i den sammenhæng er jo hele ressource-issuet kommet op, hvor man taler om cirkulær økonomi og lukning af cykluser. Og det arbejder på, og det er en meget svær historie, fordi det appellerer til os alle sammen, at man skal lukke cykluserne. På den anden side må man sige, at vi putter konstant kemikalie energi ind i for dem til at køre rundt. Og vi kan ikke blive ved med at cirkulere alting, fordi vi altså ødelægger kvaliteten. I kender historien om bisphenol A i pizzabakker og andet, som viser sig, at det var måske ikke så godt, de er lavet af så meget genanvendelsespap, som de er. Så der kommer til at ske nogle ting de næste år, vi får et mere nuanceret billede af det her. Så arbejder vi meget med biogasteknologi. Man kan sige, ved man ikke, hvad det er? Jo, det gør man, det har man haft mange år. Men man skal have det opgraderet, så man kan få en ordentlig brugbar gas ud af det. Og der arbejder vi forskellige metoder, mikrobielle metoder til at fjerne koldioxiden, opgradere den, så man rent faktisk kan få noget gas, der kan bruges i biler eller i naturgasanlæg. Og blandt andet indgår der det at bruge overskudstrøm fra vindmøller til at lave brint, så man så bagefter sætter mikroberne til at tage koldioxiden fra biogassen, og dermed kan man altså lave metan, og så skal man få 55% metan ud af sin gas, og så kan den faktisk gå ind både i biler og i naturgasanlæg, og man har så fastholdt den energi, som vindmøllerne ikke kunne komme af med sig. Der indgår også alger i det, det er det nye sort inden for miljøområdet, kan vi udnytte den på en bedre måde, end vi har kunnet tidligere. Og i dag taler vi jo rent faktisk om noget, vi kalder biorefineries. Det er altså ikke olieraffinerier, men altså bioraffinerier, hvor vi kombinerer forskellige former for, halvdårlig biomasse, hvad enten det er halm, ting fra kaffeproduktionen, har vi ikke så meget af det i Danmark, men altså i verdensmæssigt, og så prøver at få nogle fornuftige stoffer ud af det, og det er helt over fra kemikalier til. Det kunne være succinic acid, det kan være biofuels, og så også få næringsstofferne ud af det. Så arbejder vi også med microbial electrochemistry, men det er på et meget, meget startmæssigt plan. Og på environmental chemistry, der arbejder vi med at finde ud af, hvor kommer de kemikalier, vi har i vores miljø fra. Og der ved I, der er jo, selvom vi har gjort meget, så kommer der hele tiden nye stoffer,
og de kommer faktisk ind hurtigere, end vi kan nå at følge med. Og det er jo en konstant udfordring. Vi arbejder med at finde ud af, hvordan stoffer opfører sig i miljøet, sådan at vi rent faktisk kan designe stofferne bedre. Vi arbejder sammen med de store pesticidindustrier på en positiv måde, sådan at de faktisk modellerer deres kommende produktioner i vores systemer og finder ud af, om det her stoffer, som vil være specielt skadelige for vandmiljøet eller har store risici for akkumulering i plantevæksten. Så er der hele økotoksikologi-elementet. Det er jo så REACH-emnet, altså europæiske regulering af kemikalier, vi arbejder med her på et. Så har vi introduceret, hvad hedder regulatory engineering, og det lyder fuldstændig absurd på et ingeniøruniversitet. Men samfundet er jo stillet over for et issue med, at de skal regulere ting, inden man har fuldstændig viden om alle konsekvenser af den. Og der har vi altså påtaget os den opgave at gå ind i det og sige, at det er nok bedre, at vi med vores viden går ind i det og prøver at hjælpe med, så reguleringen bliver så videnskabbaseret som muligt. Velviden, at vi ikke ved alting. Og det arbejder vi også med den europæiske agency her i København, Elemental Agency her i København. Nanomaterialer er det jo et væsentligt område her. Hvordan vil de påvirke os i fremtiden? Og så udvikler vi systemer til, hvordan man kan arbejde med kemikalier i små koncentrationer. Det der var et hurtigt overblik over, hvad det er, vi arbejder med. Og I kan se, at det faktisk favner ganske vidt. Og det hænger jo sammen med miljøproblemerne, de faktisk er meget komplekse i dag. Så det går helt fra ganske små skalaer til helt ned fra genstrukturer i biologiske grupper af spildvands, i spildvandssystemer, helt op til storskalaanlæg og andet. Og det går fra et problemorienteret med kemikalier over til, at der også er ressourcer i det, at få det til at hænge sammen. Og der bruger vi så alle den naturvidenskab og den teknisk videnskab, vi kender, sådan at det her kan komme ud og blive til gavn for samfundet, sådan som Ørsted han bad os om i 1829. Så med det her vil jeg slutte den her del af den generelle præsentation. Det tager altid længere, end jeg havde troet. Er der nogle enkelte spørgsmål, så tager jeg dem gerne nu her. Jeg kan lige sige, at hvis I går ind på vores hjemmeside, den kan lidt finde, der ligger der en hel række 7-minutters foredrag, som er faglige omkring de ting, jeg viste her, hvor nogle af vores ledende forskere, de fortæller om deres forskning, og de er faktisk ganske udmærkede, og de er hurtige at se, hvis man har lyst til at følge op på det. Men hvis det er tilfældet, at der ikke er spørgsmål, så vil jeg gerne introducere vores hovedtaler i dag. Det er professor Carsten Arnbjerg. Carsten har arbejdet med vand i de store urbane sammenhænge, og vil fortælle lidt om, hvordan vi arbejder med de problemer, vi skal se. Og Carsten har en fortid i det rådgivende, og kom til os for, hvor mange år er det siden efterhånden, Carsten? 7 år siden, og har gjort en fantastisk karriere med at få givet et kvantitativt model indgang til, hvordan vi skal håndtere vand i vores byer i fremtiden. Så Carsten, ordet er dit. Værsgo. Ja, tak. God hen med jer. Ja. Mine klapper, de er glemt at klappe. Sådan, så prøver vi at skifte, og der lyden er lige så god eller dårlig som den var med Thomas. Det er rigtigt. Godt, så prøver vi at køre derfra. Jeg har holdt det her foredrag vandens vej gennem byen til hvad der er fest. Det er i virkeligheden en extended udgave af foredrag, vi har holdt til årsfesten i år. Og det er derfor, ordet fest indgår. Som I ved, så kommer blandt andet dronningen til de her årsfester. Det gjorde hun også i år, og det vi vil måske se, der er en enkelt slide, der er dedikeret til hende. Så dem, der stadigvæk er vågne, når vi kommer til den, de kan jo lige række hånden ved at se, okay, så kan I i hvert fald huske, at det var der, den kom fra. Så det handler om vandens vej gennem byer, og årsfesttalerne, de er meget sådan, jeg skulle tale 18 minutter, plus minus 10 sekunder, så bliver det skåret ned til 17, og så jeg tror godt, vi kan køre det lidt mindre formelt her, så hvis der er spørgsmål eller kommentarer undervejs, så lad os tage dem der. Umiddelbart, så er det, jeg snakker om, hvis I bare lader mig køre på autopiloten, så tager det måske 40 minutter, og vi kan jo tage spørgsmål undervejs eller til sidst, og forhåbentlig er der nogen.
Udgangspunktet for mit er historisk, ligesom Thomas' var, at sige, hvordan så by ud i gamle dage. Og det her, det, jeg ved ikke, om I kan genkende, det den gamle by i Aarhus. Og selvfølgelig også til dels en henvisning til dronningen. Det er jo det billede, man har, når man kommer rundt i Aarhus, den gamle by, og ser, hvordan byer så ud. Det fortæller vi vores børn, og så går man ind her, så laver de bolcher kogt på strøm og sukker, der er raffineret. Og det er jo sådan, man levede i gamle dage. Mit billede af, hvordan Aarhus by så ud, hvis det der nu ikke havde været importeret byer fra alle mulige andre steder, det er nok mere det her. Masser af børn og dyr og skidt og kanel og en masse forurent vand, der er i bybilledet og som bare generer. Det var et sted, der stank, et sted, der var uhumsk i ordets oprindelige betydning. Og det var ikke noget sundt sted at være. Man skulle have et godt helbred for at bo i de her byer. Og det er noget, vi glemmer, når vi snakker om de gode gamle dage, er, at vores billede af de historiske er nok lidt anderledes, end det var i virkeligheden. Nogle af jer kan måske også huske billedet eller filmen omkring I.P. Jacobsen, den film, der var dengang for cirka 5-10 år siden, 10 år siden eller noget, som også leverede nogle ganske grafiske illustrationer af, hvordan København så ud, inden der kom kloaksystemer. Så kom kloakkerne, de kom jo på grund af en koleraepidemi, som hærgede Europa, og i Danmark kostede den, tror det var omkring en sjettedel af Københavns befolkning døde på grund af kolera. Og de kom jo i flere gange, og de kom overalt. Det kom i England, det kom i Hamburg, stort set alle de store byer, blev en del mindre i løbet af 1850'erne. Og noget af det handlede om at sige, det var sådan set ikke, man lavede ikke kloakker til spildevand. Så det, som folk de gik ned og gjorde nede i dasset, nede i stueetagen, det gjorde man sådan set fortsat. Kloakken var til regnvand. Kloakken var for at forhindre de her rendestensproblemer. Det her, det var jo en værdifuld ressource. Det var dengang, vi faktisk havde cirkulær økonomi, som Thomas snakkede om. Det var dengang, da man sagde, okay, det her, det samler vi sammen. Så kører vi det på hestevogn hen til Københavns hovedbanegård, og så kører vi ud, og så sælger vi det til bønderne, fordi det er jo næringsstoffer, der kan sælges. Så kloakker har aldrig været beregnet til andet end regnvand og lidt gråvand fra køkkener. Toiletaffald, det er en ressource, som man ikke skal fortynde med vand og smide ud af andre steder. Det blev selvfølgelig svært, fordi det første, man gjorde, da man havde kloaksystemet, var selvfølgelig at opfinde toilettet. Og det blev lidt svært, fordi det er jo ret stort og ret populært at bruge de der toiletter. Men kloakker var sådan set oprindeligt tænkt ikke at være til andet end regnvand. Og så var det så, festen den kom, ikke? Vi kendte godt de her billeder. København i 2000, det der, det er København 2011, det her derovre, det er København 2010. Noget af det, jeg kommer ind og snakker om i dag, det er risiko. Og nu snakker Thomas på et tidspunkt om badevandskvalitet. Man må bare sige, den her mand, jeg har sat min studerende til at regne på ham en gang imellem, ikke om han var syg dagen efter, men hvor mange forskellige virus- og bakteriesygdomme, han havde, efter at have været i det her. Man kan også sige, at det der med at invitere særligt sårbare befolkningsgrupper ud til at gå i særligt beskidte miljøer, viser måske noget om, hvor absurd et forhold, vi har fået til risiko. At vi sådan set har glemt, at vi opfandt toiletterne for at undgå sygdom, og at kloaksystemer sammen med vandforsyning konkurrerer med antibiotika om at være den bedste opfindelse, menneskeheden nogensinde har gjort. Fordi det er simpelthen de mest kosteffektive til at skabe det, vi kalder raske liv. Disability Adjusted Life Years, som WHO opgør. Der er kloaksystemer og vandsystemer, vandforsyning og antibiotika på top 3. Og det er så effektivt, at folk har glemt, at der var den her problematik omkring at sige, ja, vi bliver sgu syge af at blive eksponeret for andre menneskers fækalier. Det her, det var det sjove billede for mig. Det var tilbage i 2002, der var jeg stadigvæk rådgiver. Og kan I huske det? Nej, det kan jeg ikke. Det er nemlig Greve i 2002. Jeg kan huske min begejstring, da det skete. Tænk sig, at det skulle ske i min generation. Og se sådan et regnvejr. Fordi alle vidste, det ville simpelthen aldrig ske igen.
Så tænk så, at det ville ske i min generation. Vi havde nogle anekdotiske bemærkninger fra århundredeskiftet, og så havde vi regnvejret i Gentofte i 1959, og så var der sådan set ikke kommet noget, der mindede om det der siden. Så begejstring. Fordi det var jo så helt enestående, så vi er blevet lidt klogere siden, og det er måske sket lidt tiere nu her, så det er ikke så meget fest mere, men det er klart i hvert fald at sige, vi skal nok gøre noget for at håndtere vand på en anden måde, end det vi har gjort med at bygge kloaksystemer, som vi har gjort de sidste 150 år. De er effektive til sygdomsbekæmpelse, men jeg har i hvert fald også vist deres begrænsning i, at nogle gange regner det kraftigere, og det må vi forholde os til at gøre noget ved. Så det er det, der i virkeligheden er vandens vej gennem byen. Det handler om at sige, at kloaksystemer har løst et sygdomsproblem. Nu skal vi også have løst et oversvømmelsesproblem. Det store kodeord her, det er jo klimatilpasning. Jeg ved ikke, om I har hørt om det. Københavns Kommune vil fuldstændig, jeg tror, de ændrer ca. 20% af byens areal for at gøre byen bedre til at håndtere ekstrem regnvand. Det er jo en fænomenal ombygning. Der er simpelthen ikke sket så meget byudvikling i København siden branden i 1808. Det er jo virkelig enorme måder at tænke på, med det helt nyt paradigme for, hvordan vi vil indrette vores by. Og hvad er det så klimatilpasning er? Ja, jeg havde min forskningsgruppe ude på en cykeltur, og satte en af mine studerende til at tage billeder af, hvad klimatilpasning var. Det her, det var det første billede. Det er en tur, der kører rundt i Brøndby. Man starter ved den ene S-togstation, og så kan man cykle, og så havner man ned ved den anden S-togstation. Og så er turen forbi. Det her, det var det første punkt. Stop på turen, hvor man siger, jamen, det handler om slet ikke at have kloakkerne. Det handler om at få vandet ud og opmagasinere her, sådan, så det løber herhen, i stedet for at løbe over i det der forretningscenter. Rigtig mange af systemerne handler om at få noget grønt ind, få gjort fortovs- og gadearealer mindre, og så få regnvandet ud, sådan, så vi vender kloakrøret, som det populært hedder. Det handler også om at få folk til at bruge deres haver på en anden måde, og sige, at det her, det er det synlige. Og en af udfordringen er sådan set, at jo mindre pænt det er, jo mere effektivt er det sådan set, til at holde vandet tilbage. Fordi de andre så meget pæne ud, og de kunne faktisk ikke indeholde ret meget vand. Det her, det er en konstruktion, der går mere end en meter ned i jorden, og hvor der er uanede mængder af sand og luft, og som virkelig kan holde noget vand tilbage, sådan, så det her hus faktisk holder stort set altid regnvand tilbage, uanset hvor kraftigt det regner. Det hedder regnbede, og er noget af det mest effektive. Og det er jo en smagssag, om man synes, at det der det er pænt eller ej, men det virker. Det interessante, når man arbejder med sådan noget decentralisering, det er jo, hvad har folk lyst til? Her er der en mand, der har lavet alt det, han skulle, inde på sin egen grund, og så har han beskrevet, hvad det er. Og så har man sagt, jeg er i hvert fald ikke en del af kommunens planer for det her. Jeg har gjort det, fordi jeg selv vil, og gjort det på en anden måde, end jeg selv har lyst til. Og det er jo nogle af de udfordringer, der ligger i at sige, som kloaksystem har vi en central løsning på at håndtere noget, der er overalt. Og så er der lige pludselig en mand, der siger, jeg i hvert fald hellere gøre det på min måde. Og det er nogle af udfordringerne i det her, det er at sige, hvor ligger grænsen mellem det personlige initiativ, og hvad vi gør som fællesskab. Så tog den studerende et billede af det her. Og så var det, jeg tænkte på, det var sgu sådan set ikke omtalt nogen steder på den her tur, at man tog cykel forbi, men det var ikke et stoppunkt. Det her, det var også, min studerende har jo trods alt nogen erfaring i hvordan det her, det er sådan set også en bassin til håndtering af regnvand. Det er alle de borgere i det samme område, der ikke har etableret de her, vi kalder dem LAR, lokale anvendelser af regnvand. Så de gik ind og brugte. Så det her, det er et bassin til at håndtere alle de andres regnvand, alle dem, der ikke har gået ind og lavet noget decentralt. Og så det her, det er i hvert fald stort, og man kan se, at der er ikke meget natur tilbage i det her. Det her, det er faktisk også et regnvandsbassin. Her kan man godt se, der er en eller anden størrelsesforhold med at sige, hvad kan vi gøre med at afkoble en tagrende, og så bygge et stort anlæg der, og så sige, det her, det er også til håndtering af regnvand. Lidt større. Det er faktisk så stort. Det handler om, at folks billeder af kloakker er meget ofte det, der sker inde på deres egen grund. Det er deres små rør. Her er taget et billede af en af mine gode arbejdskolleger, Wolfgang Rauch fra Østrig. Han står inde på en af sidegaderne inde i
på Vesterbro. Og han er cirka lige så høj som mig, han var måske det halve, så tror jeg, den kan ikke helt gå ud fra, men højden passer nogenlunde, vi er lige høje. Og så er jeg på at sige, hvad er der i virkeligheden af kloaksystemet nede under den her vej? Kloakdækset, det er de der, det er jo så gammelt, så det er støbt i hånden. Og de har så de der cirka sådan 3 meter i diameter. Og så har du det herovre, det er sådan set det, der håndterer den lokale vej, men nabovejens vand skal også håndteres. Og det der med at sige, at der faktisk under en rigtig stor del af Københavns gader, der ligger der sådan nogle kloakker på størrelseordenen 3-4 meter i diameter. De største af dem, der kan sådan set køre 2 bagvogne forbi hinanden, uden at de generer hinanden ret meget. Så 2,5 gange 3,5 meter i kasse, sådan en skotøjsæske på 2 km længde, ligger der ude i nærheden af syd af Nordhavnen. Det er så store kloaksystemerne er, og det er det, man glemmer, når vi snakker om klimatilpasning, og siger, at vi bygger lige nogle store rør. Det er rigtigt. De store rør er sådan set store i forvejen. Og det kommer til at tage noget tid lige at gøre det her rør 30% eller 50% større. Så det er derfor, vi siger, ja, store rør er en del af løsningen, men vi kan nok ikke lige grave hele København op. Vi kan se, hvor meget det generer, at vi bygger en metro for tiden. Hvis det er samtlige veje i København, vi skal grave op i løbet af de næste 30-40 år, så får vi svært ved at bruge byen i øvrigt, fordi så er det eneste, vi gør, det er sådan set at bygge rør. Det der bassin, jeg viste før, som den studerende havde taget billeder af, uden at blive afdelt. Ja. Der var faktisk snak om at tage de der metrorør, eller metromaskiner, tunnerne, og så i stedet for at lade dem mødes, så lade dem sådan lige, og det er faktisk en del af, det kunne man så ikke, og det passer ikke med, der hvor de stopper, at der ikke lige behov for rør den størrelse. Men der er sådan set planer om, og overvejelser om, at bygge en ring under jorden til håndtering af regnvand. Så ja, den er sådan set, og det er metrorørs størrelse, man er oppe i der. Det der billede, som den studerende havde taget, det der store tekniske anlæg, I kan godt huske 3 slides tilbage, ikke? Det er faktisk så stort, at det kom med på kragtkort over København, fordi der var vand i det den dag, da de fløj over. Så det her, det er et regnvandsbassin. Og det der regnbed, som jeg viste, det er jo, jeg tror det var der. Så det der lille bitte hus havde det der, og det skal så sammenlignes med et bassin på den der størrelse. Der er noget i størrelsesordnerne her, vi må til at snakke om, når vi snakker klimatilpasning, og sige, hvad er det, vi gør lokalt i forhold til, hvor meget skal der til. Og hvis man ikke lige er så lokalt kendt, så det her, det er størrelsen, det er deroppe, hvor Brøndby spiller fodbold. Og det er jo relativt tydeligt at se, jamen, det er stadion, der er dernede, og det hed sådan set i gamle dage i kloaksammenhængen, der hed det der Stadion Danmark. Fordi det var Danmarks største stadion, og havde den der form. Så det er et kæmpe, kæmpe stort regnvandsanlæg til at håndtere alt det vand, der kommer deroppe fra og så hernede til. Og det skulle bygges for at holde vandet tilbage, fordi man skulle bygge den her motorvej. Og så var man nødt til at holde vandet tilbage, sådan så det ikke bare kunne oversvømme hele de her engområder. Endelig, hvis vi nu skal huske også, vandinspektøren er jo sådan set en kunstig konstruktion, der er bygget til at håndtere regnvand. Så vi har kæmpestore anlæg omkring København, der er bygget til at håndtere regnvand. Så når vi snakker om at gøre noget stort, eller gøre noget større, så skal man nogle gange huske, hvad udgangspunktet er. Og udgangspunktet for København er, at vi har nogle rigtig store anlæg til at håndtere regnvand i forvejen. Så det der med at løse oversvømmelserne er svært, og vi er nødt til både at bruge småt og stort. Men man skal huske, når man kigger på det små, hvor stort stort er. Ja. Du tænker på, hvorfor man lægger et bassin her? Ja. Typisk, det ligger lidt i det, jeg sagde før, faktisk i virkeligheden at sige, der har altid været oversvømmelser her, og i virkeligheden så ligger der en å, og det er nok den å i Danmark, der passer dårligst til sin navn, den hedder Rosenåen. Det er ikke det, den ligner, og den lugter heller ikke som roser, men den har altid været og var i gamle dage officielt klassificeret som en åben kloak. Og det var simpelthen, og så oversvømmede det ud i det her område,
Og så sørgede man bare, fordi det her område var lavet med det her, så gjorde det ikke noget, at vandet, og så havde man simpelthen kloakvand liggende der. Og så bliver det en ren økonomisk optimering i at sige, hvornår holder vi vandet tilbage, og hvornår sender vi det videre, og hvornår er det bedst at opmagasinere det. Det kommer jeg lige tilbage til senere, også hvordan vi gør det i en risikosammenhæng. Men i hvert fald, klimatilpasning i første dimension, det handler om at sige, det handler om mennesker, det der med oversvømmelser, det må være noget med at gøre noget større. Men præcis, hvordan vurderer vi det? Der kommer vi ind på det, der hedder risikobaseret design. Og for at have en risiko, så er vi nødt til at have tre ting. Det ene er, at der skal være noget på færd, der skal være en fare hos os, der er et skybrud, vand på terræn. Det er det, der er faren i det, vi analyserer. Så er der den anden ting omkring sårbarhed. Der skal være noget på spil, noget vi kan miste. Ellers er det sådan til ligegyldigt, at det er farligt, fordi vi har sådan set aldrig bekymret os særlig meget om, at det regner kraftigt i USA, medmindre vi lige kender nogen, der er på færd derovre. Og så skal vi rent faktisk udsættes for sparen, som den sidste ting. Og hvis vi skal prøve at putte lidt billeder på det, først den her at sige, det der risikoen, det er kombinationen herinde, og vi opgør det i kroner. Så alle vores risikobetragtninger handler om at sige, en risiko for os er noget, der har en monetær værdi, som kan opgøres i et eller andet, der har med kroner og øre at gøre. Eksemplerne, fare, det er sådan set regnvejr i sig selv. Her er der i hvert fald en bil, der både bliver udsat for et voldsomt skybrud. Værdier, der kan mistes, det kan godt være, at det ikke er så godt, hvis vandet kommer ind, men det kommer sådan set heller ikke ind. Så det her, det er bare faren, at det regner meget, meget kraftigt, og vi kan ikke se noget ud af forruden. Sårbarhed, det er sådan set alt, hvad folk sætter pris på. Her der er det, vi kan kalde ham Peter, som siger, Mathias tog min skovl, og så siger faren, så har du lært det, den stærkeste vinder. Med andre ord, Peter har tabt sin skovl. Folk mister deres personlige værdier, de mister muligheden for at bo, hvor de gerne vil bo, og sådan kan man blive ved. Så vi plejer at se på og ofte bliver det opgjort bare som en så meget kostende oversvømmelse. Men det er jo i virkeligheden det at sige, når vi opgør det som, hvad koster en oversvømmelse, så kigger vi på forsikringsdata som en del af problemet, men ikke det hele. Fordi det er sådan set det, som folk sætter pris på. Så er der en eksponering. Jeg kan rigtig godt lide det her billede. Det er nede fra Sydhavnen, der Bodil kom forbi. Man kan jo sige, at huset er blevet eksponeret, men det, der er på spil, er sådan set ikke blevet eksponeret. Så de har bare fået et udendørs akvarium til låns i nogle timer. Så det handler om at sige, at der skal være de her ting på spil. Når vi kobler de her sammen, så vil man ofte i risikosammenhænge, det vi også gør senere i foredraget, sige ofte, så gør man bare det, vi siger, at vi har en sårbarhed, eller en fare, og så putter vi eksponeringen og sårbarheden sammen og siger, det er så en sårbarhed, givet at der sker en eksponering. Så vi kigger kun på den fare, der er, givet at der kommer, eller de kroner, der er, givet at der er en eller anden fare. Men i forhold til at lave til klimatilpasning, så kan man ikke reducere faren, og man kan både gøre noget ved sårbarheden, og man kan gøre noget ved eksponeringen. Så derfor har vi de her lidt forskellige systemer. Noget af det, der er rigtig svært, det er at kommunikere, at risiko er et abstrakt begreb. Folk, de køber lottokuponer, selvom de ved og læser i avisen, at det maks kan få 40% i. Hvis de køber uendelig mange lottokuponer, så får de 40% af deres investering tilbage. Folk gør det jo alligevel. Og på samme måde er det også med risiko i alle mulige andre sammenhænge. At sige, jamen, hvis vi nu her tager og siger, at der var i 2011, var der en kæmpe stor oversvømmelse, der kostede 6,5 milliarder kroner. Jamen, så kan det godt være, at vi udregner en risiko på 134 millioner kroner om året. Men den er jo sammensat af en frygtelig masse år, hvor skaden er nul, og nogle små skader, og så den helt store. Og det at nå frem til et samlet tal er en abstraktion, som det kan være rigtig svært. Og hvis man nu har boet og købt, eller flyttet til København og købt et hus, og man i 15 år ikke har set en oversvømmelse, så er det jo et chok at finde ud af, hov, det er sådan set mit hus, der bliver ramt først, når oversvømmelsen kommer. Ja. Hvor er de tal taget fra? Der er jo flere
De her tal er ikke, de er kun til undervisningsbrug. Okay. Det er ikke de rigtige. Det her er sådan set ikke, det er ikke, du kan gå ind på i forsikring og pensions hjemmeside og tage de mere præcise data, og så, men du får dem, så får du dem på landsplan, og det vil forstyrre lidt i forhold til den her, fordi ja, der kommer, på landsplan er der altid nogle skader et eller andet sted, men når du går ind og forholder dig til et enkelt hus, så vil du typisk se, at det enkelte hus har måske en skade på noget, der ligger engang hver 10 eller hver 20 år, og så er der altså 19 år uden skader. Og så er der et år, hvor der er en rigtig stor skade. Og det er det, jeg prøver at illustrere. Men det er, du skal ikke tage de her tal som faktiske tal på et faktisk opland. Det er bare eksempel. Og det, der er vigtigt, det er at sige, hvordan kommunikerer vi til folk, at ja, dit hus skal måske i virkeligheden betale et antal kroner om året for en forsikring. Fordi vi ved, at du i gennemsnit bliver ramt så også meget. Når man kan sige, at jeg har boet her 5 år, jeg har aldrig skulle gøre noget, hvorfor i verden vil du sælge mig den her forsikring? Det er rent kommunikativt at sige, hvad er det, vi gør? Det er lidt det samme måde. Det er det samme som at fortælle en ryger, at han har et eller andet procent chance for at blive syg. Det er fint nok. Nu har jeg røget i 10 år, jeg har sådan set aldrig set noget. Og jeg kender masser af ryger, der døde af noget helt andet. Og det er rigtigt. Men risikoen er der. Og det er den, vi arbejder med som ingeniør. Og hvordan får vi den kommunikeret videre til andre. Min definition af klimatilpasning er, at det er et projekt, der mindsker den årlige risiko for oversvømmelser. Så vi skal gøre noget ved de der 134 millioner kroner om året, og få det tal gjort lavere. Alle projekter, der gør det i byen, er klimatilpasningsprojekt. Uanset om det er et grønt tag, eller det er en enkelt regnhave, eller det er de kæmpe store projekter. De bidrager alle, og der må være et eller andet med, det lille koster også mindre at investere end det store. Det vi skal prøve at snakke om i dag nu, og resten af tiden, det er så, hvad er et godt projekt? Vi er blevet hjulpet meget af den teknologiske udvikling. Dengang, da jeg var studerende, der lærte vi noget, der hed fotogrammetri. Det var meget avanceret, og så kunne man flyve hen over et område. Det var meget nyt, og de vidste ikke helt ude på landmåling, hvad man egentlig kunne bruge det til. Men det gav i hvert fald nogle flotte kort. Og man kunne begynde at få små specialområder at lave det her. I dag er teknologien sådan, så man kan slå op på Google Maps og Google Earth, og så kan man se nogenlunde, hvor mange meter over havet er man på et eller andet tilfældigt sted, Andalusien eller et vildkoldt sted. Og i Danmark er vi i gang med at måle op, sådan så vi i flere punkter per kvadratmeter har en opløsning her på 2-3 cm. Og det vil sige, at nu kan vi faktisk begynde at regne præcis på, hvor løber vandet henne. Når der er vand på overfladen, hvor vil det løbe hen, hvor stejlt er der, og dermed hvor hurtigt løber vandet. Det er en kæmpemæssig teknologisk bedrift i forhold til, hvordan det var for bare 20 år siden. Det giver mulighed for at lave nogle kort som det her. Det er den oversvømmelse greve, som jeg viste, hvor man kan se præcist, hvordan det regnede, og så kan man se, hvor oversvømmelsen løber hen. Så det her det er kombineret. Vi har både vand, der løber ned i en kloak, og så har vi vand, der løber på overfladerne. Og det, der er rigtig interessant i det her, det er, at god service i Greve er så defineret ved, at man oversvømmer dels gymnasiet og dels rådhuset aller først. Samtidig med, at grønne områder her og her og gymnasiets fodboldbane er fuldstændig tørt. Så man har simpelthen valgt i Greve Kommune på grund af nogle uheldige omstændigheder omkring byplanlægningen, har man valgt at sige, vi oversvømmer alt det, der tager mest skade først. Og det kan man jo sagtens grine af i dag. Ligesom man kan grine af ryger i 30'erne, der havde en risiko, de ikke anede en pin om. Så det her er jo ikke forkert byplanlægning. Der er bare en ting, man ikke havde glemt at tage i ed. Og så skal vi også huske, at vi var fra omkring 1970 til omkring 1990, var vi i den periode, af alle perioder i Danmarks historien, i hvert fald i de 190 år, vi har målt på regnvand, hvor det regnede mindst kraftigt. Og det er jo ikke, hvorfor skal, når det holder op med at regne kraftigt, hvorfor skal vi så tænke på det? Så kom de her byer, og Greve er selvfølgelig også, fordi den er så flad, et udsat sted. Men det nye her er sådan set, at vi kan lave den her beregning, og vi kan begynde at flytte rundt på og sige, okay,
Måske kan vi pumpe vandet herop. Måske så kan vi flytte vandet derover. Og det er Greve kommet rigtig, rigtig langt med, fordi de var de første sted og har arbejdet helt systematisk med at mindske reduktionen for oversvømmelser. Så er de kommet rigtig langt på den vej siden det her billede. Det vi gør, når vi regner på det, det var nu, jeg kaldte det fare før, og så kombinationen af sårbarhed og eksponering. Det putter vi sammen, og så laver vi, ved hjælp af noget geografi, geografiske informationssystemer, så laver vi en beregning af den her årlige omkostning. Det her er sådan, det ser ud. Vi bygger en model af, hvordan vandet strømmer på overfladerne. Det her det er så et område i Odense. Og vi kan se alle de steder, hvor der er blåt eller grønt, det er der, hvor der er vand på overfladerne en gang med 20 år. Og farven illustrerer så, hvor meget vand der er. Det her det er en tilsvarende opgørelse af, hvad bliver ramt. Hvis jeg husker rigtigt, så er de gule her, det er kælderoversvømmelser, de røde, det er huse, der bliver oversvømmet i stueetagen. Og så kan man simpelthen begynde at tælle op. Jamen, det er en 20-års hændelse, det er det her, der bliver ramt. Det kan vi så gøre for en række områder. Og så integrerer vi bare op over oplandet og over de her farehyppigheder. Og så når vi så frem til tal for, det er den årlige omkostning for et område. Det giver nogle tal på den her størrelse cirka at sige, at vi har kroner givet hændelsen. Det må være et tal, der bliver større og større, jo sjældnere det sker. Og det her over, det er så opdelingen. Den her synes jeg er rigtig sjov. Fordi det, den viser, det er, at der er rigtig mange steder, der ikke har nogen risiko. Selvom det her er et område i Odense, der er rigtig hårdt belastet, så er der rigtig mange steder, hvor vi angiver den årlige risiko til 0. Det betyder, der er ikke noget, der tager skade i det her område. Fordi det ligger højere end de omkringliggende områder. Og derfor så vil enhver oversvømmelse, der er ved at ske her, vil lige løbe hernede og sove som hernede i stedet for. Så der er en enorm spredning i, hvor oversvømmelser sker. I virkeligheden så er der kun 3% af huse i Danmark, som give and take, der kan blive udsat for oversvømmelser. Det er altid, de 97% vil altid hælde vand ned i hovedet på de andre tre. Og der kom to spørgsmål, jeg tror det er dig først. Nej, ikke endnu. Og du rammer noget rigtig ømt, fordi der er rigtig store diskussioner om de skal offentliggøres eller ej. Fordi det er klart, det her, det vil. Det her er jo et antal huse. Det er begyndt at blive offentliggjort i det, der hedder de kommunale klimatilpasningsplaner. Der ligger der nogle screeningsopgørelser, der nogenlunde udpeger det her. Men de er ikke så detaljerede, som det, jeg viser her. Men det kan altså gøre det for hele området. For København har de faktisk udgivet et sådan kort for hele København. Du er nummer 2. Det var egentlig det samme. Ja. Spor, fordi det er jo en masse god indsigt, men det er ikke lidt til rådighed. Nu sidder jeg for tiden og arbejder i en trøjlo, og de resultater, vi har med indarbejdet i vores projekt. Altså, det var helt, altså, men der er vi jo ramt af en ny politisk virkelighed, og jeg ved ikke, hvor meget det må være politisk her. Nu kan jeg jo så tæske mig for det bagefter, men vi er jo ramt af at sige, i det afgang lavede sådan nogle klimatilpasningsplaner og satte kommunerne til at gøre det, og de gjorde det. Så fik vi en ny miljøminister, og den nye miljøminister havde en anden dagsorden. Og det blev aldrig nogensinde sagt til kommunerne, at de skulle gøre noget ved de her planer. De skulle ikke implementeres, de skulle bare laves. Og nu har vi så fået en ny regering, der har en helt ny dagsorden. Og noget af det, der er specielt i Danmark i forhold til næsten alle andre steder i verden, det er, at det er de, hvordan skal man nu formulere det? Det er de mennesker, der er relativt godt ved muffen, der bor i de områder, der har mest på spil. Fordi det regnede så lavt rigtig mange årtier, så har de fået den fordel af at bo tæt på vandet, så de har en fed udsigt til hverdag, men det giver også en stor oversvømmelsesrisiko. Rigtig mange andre steder i verden, der er det sådan, så det er de fattige, der bor i de områder, der bliver oversvømmet. I Danmark er det faktisk omvendt, sådan, så det er de rige mennesker, der bor, der bliver oversvømmet. Og det er på en eller anden måde, så er det måske korreleret til den nye regerings dagsorden om at sige, at vi skal ikke genere nogen ved at give alt for meget oplysning om det her. Så kan jeg vist ikke sige det tydeligere, uden at få alt for mange tæsk. Ja? Jeg synes ikke, du er ret. Det er der, hvor der er størst risiko, så det er der,
det, du peger på noget meget centralt i det her, det er i virkeligheden at sige, at forsyningsselskaberne arbejder meget mere på den her måde end kommunerne, men det er for mig at se kommunerne, der har bukserne mest på i forhold til det her. Jeg synes, det er fint, at de gør sådan i Helsingør. Det er der nogle steder, de gør. Det er klart også en række andre områder, der ikke gør det. Ja. Det er afhængigt af undersøgelsen. Altså de fleste af de undersøgelser, jeg kender, ikke screeningerne, men de fleste af de her vil arbejde med den her måde, hvor du både kigger på kloakken og hvad der løber på overfladerne, som er relativt detaljerede ting. Så er der nogle kommuner, der siger, jamen vi giver ikke service til borgerne på kælderniveau, så vi antager, at de installerer højvandslukker, og så sætter man prisen på en kælderoversvømmelse til 0. Nogle steder siger det så, at husene skal kunne leve med 10 cm vand uden at tage skade, andre steder siger det 20 cm. Og sådan er der forskellige måder at gøre det på. Og der er ikke nogen, der er sådan fuldstændig rigtig eller forkert. Det er en af de usikkerheder, der er. Så. Jeg mener, det er 10 cm på stueetagen, og i virkeligheden så har vi sagt, at hvis der løber, så har vi lavet den forsimpling, der hedder, at hvis der er en kælder, og der er vand på terrænet, bare 2 mm, så koster det en kælderoversvømmelse. Men det er sådan. Og jeg beklager, men det kommer ind det her og bliver lidt også igen, fordi der er, jeg tror måske diskussionen her viser meget godt at sige, der er, fordi vi mangler den nationale lovgivning, så er der meget stor forskel på, hvad man gør forskellige steder. Og det er jo fint, at man i Helsingør gør noget, der er rigtig fint. Men der er også nogen, der bor i kommuner, hvor man ikke har lyst til at gøre noget. Ja? Alle kommuner er klimatilpasset. De har jo skulle lave det, der viser, hvad de har tænkt sig at gøre på de kommende hændelser. Det er så ikke alle, der skulle være færdige. Det er så ikke alle, der tager lige selv. Men det er ikke alle kommuner, der tager lige selv. Altså, alle kommuner har skulle lave planen. Men der er ikke nogen penge til at implementere planen. Så er der nogle forsyningsselskaber, der tager bolden op. Men som jeg, hvis jeg sad som kommunalpolitiker, skulle vælge mellem at lukke en skole eller implementere klimatilpasningsplanen for kommunale midler. Den er svær. Altså, det er jo nemt nok at skyde på nogen, men man skal måske også anerkende, hvad det er for en situation, de står i. Så jeg prøver bare at sige, hvordan er det, man kan regne på det her, og så kan vi nå frem til, om det er en god idé at lave et projekt eller ej. Ikke, jeg tror, vi skal måske passe på med at gøre for meget ind i sin politik, fordi der er jeg ikke ret meget klogere end I er, og måske ovenkøbet lidt dummere, fordi jeg sidder, hvor jeg gør. Ja? Og det er jo der, hvor at sige, Blue Sport, Kort og så videre, de ligger og er implementeret i de kommunale klimatilpasningsplaner. Godt. Det, der i virkeligheden for mig er interessant, er at sige, at vi har kun tre muligheder. Vand løber den her vej. Nu kigger vi på det her område. Vi har tre muligheder. Vi kan gøre noget lokalt, eller vi kan bygge nogle større rør, eller holde vandet tilbage. Det er måske virkelig det, du snakker om med den her økonomiske optimering. Hvorfor har man bygget det der store bassin lige der? Det har man gjort, fordi det var faktisk optimalt at holde vandet tilbage lige der før motorvejen. Så hvis man vil beskytte det her, så har vi de her tre muligheder. Og det ændrer på den her kurve herovre på forskellige måder. Sådan at sige, at jamen, den der med at gøre noget lokalt, den beskytter lige præcis der, hvor den hyppighed sker. Så hvis man det her område bliver ramt af en oversvømmelse, det sker cirka hver 10 år, man bygger et lokalt lille dige, eller hvad man nu gør, så fjerner man noget her. Og så er det sådan lidt med de andre at sige, større rør virker rigtig langt op, og er altid en forbedring, hvorimod de her med at holde vandet tilbage, det er lidt ligesom at fylde et badekar op. Så de giver forskellige
risikoprofiler, og det ændrer på forskellige dele af det. Og selvfølgelig så, når man bor et bestemt sted, så er det jo lidt det at sige, jamen hvis jeg må holde vandet tilbage her, ja, så hjælper det os indtil, og så hjælper det ikke mere, og så bliver vi stadigvæk ramt. Hvis vi bygger dige her, så kan vi bare gøre det højt nok til altid at beskytte dem her, men så flytter vi måske også risikoen over til nogle andre. Det er den afvejning, vi ligger i, og derfor prøver vi at sige, kig på risikoprofilen og se, om det er acceptabelt. Det her skal så kigges og indgå i risikobaseret design med at sige, vi har en investering her nu, vi har en ekstra årlig driftsomkostning, og vi har en årlig gevinst, og så skal vi afveje, hvor langt tænker vi frem i tiden, når vi laver klimatilpasning. Og så skal vi også kigge på alle de andre ting. Der kan vi i øvrigt få ud af at lave den her investering. Kan vi få noget bedre by? Kan vi få en grønnere by? En mere blå by? Der kan vi i øvrigt få i årskilder arbejder de med skaterbaner. København arbejder de med badvandskvalitet i havnen. Og så er der den her, som vi har snakket måske rigeligt om at sige, hvad er ligheden? Hvem er det, vi hjælper? Og hvorfor? Det her er et eksempel på lokale tiltag. Jeg elsker det her, jeg laver sådan noget genbrugsindsamling op i Allerød Kommune i min fritid. Så det her det er en borger i Allerød, der har lavet lokal klimatilpasning. Han var træt af, at hver gang det regnede, så løb vandet her, og så løb det ind i hans kælder. Og det han har gjort nu, det er så at sige, at han har lige lagt sin indkørsel om, så vandet løber ned og generer ham, der bor hernede. Metroen har gjort det samme i lidt større skala, og sagt, at jamen alle, jeg ved ikke, om I har været inde, men det her det er Forum Station. Og Forum Station er det meget kendetegnet ved, at de har haft en lidt pudsig landskabsarkitekt, der har lagt metroen her. Og jeg tror, at hedder Nord Boulevarden ligger her, og Forum ligger der. Så hvad var det lige, der gjorde, at man lavede den der? Det er faktisk for at være sikker på, at metroen ikke bliver oversvømmet, fordi det er en lavning i området. Så Forum ligger uheldigt i forhold til oversvømmelser. Og så har man så sikret metroen ved at sige, at vi skal i hvert fald ikke lave metroen om til et kloakrør. Og derfor så skal alle folk tage et skridt op for at gå ned i metroen. Det er lokale løsninger. Sådan en lokal tiltag 2, det er at låne lidt af naboerne. Og her kan vi så se, her har vi så Amalienborg og Marmorkirken. Og vi skal jo have en metrostation herovre. Og derfor så er der så lavet nogle tilsvarende beregninger af hvordan løber vandet omkring Christiansborg. Og I kan se, at med de ændringer, der er lavet, så låner vi her lige lidt plads inde på Amalienborg Slotsplads for at sikre os, at Marmorkirken og især metrostationen ikke bliver oversvømmet. Det var så der, jeg skulle have rejst hånden, fordi det var henvisning til dronningen, ikke? Men at sige, at vi faktisk går ind og siger, jamen, vi håber sådan set, at I beskytter jeres kælder inde på Amalienborg, fordi udenfor kommer der til at stå vand lang tid før, der står vand på nede i metroen. Det her, det er et så man passer på, hvordan man kompletterer, så det her er et lavpunkt, i hvert fald i terrænet. Det er også det sted, hvor OB spiller fodbold. Og de har det problem, at de har bygget, det er en meget stor stadionsfacilitet, og så byggede de den her squash-hal herovre. Og det var lidt uheldigt, fordi det viser faktisk at være der, hvor vandet det samledes helt naturligt. Og den her squash-hal var også om 3 gange på 14 måneder. Det var de trætte af. Og så lavede de så det, som folk i Odense tror er en cykelsti og en gangsti. Den starter her. Og så ser den sådan ud, og så løber den videre, og i virkeligheden, så er det her en åben kloak. Og hvorfor kloakken lige har det her sving her, det skal jeg ikke kunne sige. Det er hverken til gavn for de gående, eller cyklisterne, eller for vandet, men man har det altså alligevel. Det betyder sammenlagt, at vi har fået vand lidt uden om den her bygning, og så løber det over på det lokale stadion. Og det er simpelthen fordi, det er nemmere at styre oversvømmelsen herovre, og det er billigere at rense stadion op, end det er at skulle renovere gulvet inde i skrosområdet. Så på den måde arbejder det så med det, og når det er blevet løsningen i Odense der, så er det fordi, der er langt både til havnen og til åen. Der er langt også, og det er store vandmængder, og det er dyrt. Den der cykelsti er, fordi den er gravet ned, så ligger den på i størrelseorden 5 kubikmeter sekund, og det er et pænt stort rør, der skal til for at erstatte det. Så det er altså blevet løsningen der. Hvad siger du? Det skal jeg ikke kunne sige. Jeg mener øvrigt også, at OB træner over på den anden. Så det tror jeg ikke. Det er jeg ikke sikker på, at den helt holder. Men jeg ved det ikke.
Vi har så et problem med at sige, at jamen, nu har vi fået styr på den her, og ved, at vi skal lave risikostyring. Vi skal håndtere risikoen ved at lave den om. Det, vi nu skal finde ud af, det er at sige, klimaet ændrer sig, men i virkeligheden også samfundet ændrer sig, og byen ændrer sig. Hvordan tager vi det i regning? Det er så her, hvor vi går ind og laver de mere tekniske beregninger og siger, vi har en tilpasningsomkostning, som vi skal investere. Og hvis vi tænker relativt kortsigtet, så er det jo altid en udgift, fordi hvis der vil, vi risikerer jo det, at der slet ikke vil være kommet nogen oversvømmelse de næste 5-6 år, så er pengene jo tabt, hvis man kun tænker 5-6 år frem i tiden. Så det handler om at sige, vi har den her oversvømmelsesrisiko, som er den gennemsnitlige årlige omkostning, den vil vi gerne sænke ned til den her blå linje, eller undskyld, den grønne linje. Og det er så den årlige besparelse. Og så har vi her den investering, der skal til for at opnå den reduktion. Så bliver det relativt simpelt at se for alle. Jamen så afhænger det af, om det er et godt projekt eller ej, afhænger i virkeligheden af, hvor langt frem i tiden til vi, fordi vi skal betale nu og får så løbende en investering. Og det er der, hvor forsyningsselskaberne har rigtig nemt ved at lave sådan nogle investeringer, fordi de er firmaer, der er ansat til at tænke meget langsigtet i forvejen. Deres investeringer har en lang tilbagebetalingstid, og derfor det er godt, at man her måske, eller i hvert fald en del årsagen til, at man så i Helsingør har valgt at sige, at det er forsyningsselskabet, der lægger den her investering. Og så kan man så gå ind og se på, hvordan hvad man gør i konkrete projekter. Her har vi så sammenlignet to ting. Den ene der er, der har vi fundet ud af, hvad det samfundsøkonomisk optimale projekt er. Og så sammenlignet med, hvad nu hvis vi sikrer alle til et eller andet relativt højt niveau, jeg tror der engang var 20 år, hvor der maksimalt vil være oversvømmelser i husene. Og så se på, hvad er gevinsten. Og man kan se, det der beløb, det er det, man laver, hvis man laver den mindst mulige investering. Og så får man det store grå her. Og den store investering her giver så kun lidt mere. Så i virkeligheden så ligger der også diskussionen af, hvad er den rigtige investeringsniveau? Hvordan kan vi bedst beskytte? Skal vi beskytte alle og til hvor meget? Eller skal vi kun tage dem, det virkelig kan betale sig samfundsøkonomisk at beskytte? Og så vil der så være, ud over valget af beskyttelsesniveau, så vil der så også være en række forskellige forskellige teknologier, og nogle af dem bliver for gamle, og så skal så opdateres. Så vi laver investeringerne og får nogle benefits løbende. Og så får vi i virkeligheden de her kurver ud, som siger, ja, vi har en investering, så vi starter med at tabe penge, og så hvert år tjener vi. Og det er lidt afhængigt af, om vi vælger det ene eller det andet teknologi, så får vi så forskellige profiler. Og så kan man så vælge, om man skal tage den, der er aller bedst, eller man også kan få nogle andre ting ind. Bare for at illustrere, hvor stor ændringen er, det her det er udviklingen i kloakdækster i Aarhus. I kan se, de skifter farve, og de går i virkeligheden kortere og kortere tidsskridt samtidig med, at der alligevel bliver flere og flere kloakdæksler. Og det, der er interessant her, det er jo at sige, at de fleste af de her inde i Aarhus Midtby, de kloakdæksler er faktisk for 50-70 år siden. Med andre ord, når man ikke har lavet om på kloakdækset, så er der heller ikke lavet om på kloakken nedenunder. De mennesker, der bor herinde, både i en tid, hvor det regnede mindre kraftigt, og hvor der ikke var alt det vand, der kom herfra, der også kommer ind og giver oversvømmelser. Så de mennesker, der bor herinde, havde faktisk en relativt set lille risiko, da de byggede husene i 50'erne, den blev lidt større i 70'erne. Nu er der både kommet mere by og mere klima, mere kraftigere regn. Nu har de fået en ret stor risiko. Og det er en udfordring at sige, det er hele byen, der har ændret sig og ændret risikoen. Så de mennesker, der bor der, har sådan set uforvarende fået en ekstra risiko. Hvordan håndterer vi det? Så derudover, lige for at samle op, hvad er det så, der indgår? Det, der ikke er klimatilpasning, det skal også indgå. Vi har kigget på mig på det her, og risikoen for oversvømmelse kan vi nå beregne, og så kan vi diskontere, huske, hvor lang tid frem i tiden må der gå, før vi har tjent vores investering hjem. Så vi kigger på den her rent risikoting, det er det, ingeniøren laver. Så kommer der også en hel masse andre ting, og siger, hvad får vi i øvrigt ud af det her? Hvad kan vi gøre for vores by, mens vi laver den her investering? Der kommer ikke mindst noget på økosystemsiden,
Folk er glade for at bo i en by, hvor der er nogle fede parker, hvor der er nogle fede grønne områder, hvor der er et godt liv i øvrigt. Og det må indgå også i det her, og det er virkelig det, de gør i høj grad i Københavns Kommune, hvor de kigger ind og kigger på, at vi vil lave, byen skal se sådan her ud, og det bruger vi til også at få en mere robust by over for klimatilpasning. Så de bruger i virkeligheden, de har vendt klimatilpasning om til, det er den her type by, vi vil have, og så bruger vi investeringerne fornuftigt, og så får vi også klimatilpasset samtidig. Hvis man gør det, så kan vi kigge på det, og det her det er så den økonomiske nøgletal for netto nutidsværdien på oversvømmelse, det er et område i Aarhus, hvor vi kan sige, at hvis ikke vi investerer noget, så er vi sammenlagt på grund af klimaforandringer. Vi har ikke kigget på byens ændring i det her område. Der vil vi tabe ca. 100 millioner kroner om året på ikke at lave klimatilpasning. Hvis vi bygger større rør, eller vi laver nedsivning, så kommer der nogle gevinster. Og faktisk får vi, bare ved at kigge på, hvordan vi teknisk håndterer vandet på overfladerne, så er der ved at lave overfladisk afstrømning. Og overfladisk er ikke mindre dybtgående, men det handler om at sige, vandet. Vi tillader, at vandet løber på overfladerne hen til bestemte steder, og så samler vi dem op i lokale områder. Det er den bedste investering. Hvis vi også tæller med på det her område den rekreative værdi, så får vi nogle andre tal. Hvis vi ikke gør noget, så er der ikke nogen ændring i den rekreative værdi, og folk kan ikke se, om der er større rør eller nedsivning. Men på overfladeafstrømningen, der kommer der faktisk rigtig store ændringer i den her økonomi. Svarende til, at afhængigt af, om vi laver noget, som virkelig er det her, det er det maksimale tal, det er, hvis vi laver noget, så folk tror, det er, de bor midt i naturen, mens de også er i byen, så får vi et sindssygt stort tal her. Hvis vi laver noget, som virkelig ikke er særlig pænt for folk, det værste eksempel, det er faktisk en kirkegård eller en grøn græsplæne, som bare er bare, den tæller også, det er ikke noget, folk har lyst til at bo ved siden af. Så tæller det negativt. Og det betyder faktisk lige pludselig, at vi kan se, hvorfor klimatilpasning handler så meget om også grønne investeringer og grøn værdi i byerne. Det er simpelthen fordi, det rykker lige så meget på, hvad der er en god investering, som det at lave klimatilpasningen kun med rør og kun med teknik. Så det var det. Konklusion. Risikobaseret design giver en objektiv metode for valg af klimatilpasning. Husk servicemål. Hvad er vores valg af gentagelse på? Hvad er det for et niveau, vi sikrer folk på? Hvor langt gælder lighedsprincippet? Hvor langt frem vil vi tænke? Og så sideeffekterne. I mange andre dele af verden, der er det også, har vi overhovedet råd til at lave den her klimatilpasning? Ja eller nej? Det, jeg har prøvet at illustrere, jeg ved ikke, om det lykkes, det handler om samarbejde. Det handler om at sige, da jeg blev uddannet som kloakingeniør, der sad vi over vores egen lille sandkasse, vi fik et problem, og så skulle vi tage noget vand og lade det løbe ud gennem byen igennem nogle store rør. Vi vidste godt, at der var nogle andre afdelinger ude på DTU, der kiggede på nogle andre ting. Nogle byggede huse, nogle byggede veje. Vi snakkede sådan set ikke så meget sammen. Det vi har en grundlæggende erkendelse af, det er nu at sige, at vi skal til at integrere det her ind i en samlet by. Vi kigger på det på forskellige måder på DTU. Jeg vil ikke sige, at vi har fundet løsningen endnu, men vi arbejder hen imod at få de her ting integreret på en god måde, sådan så vi får både klimatilpasset og infrastrukturen og bygningerne til at spille sammen i det, vi kan kalde smarte byer. Det er en stor forskningsdagsorden på mange steder, og vi prøver at følge med og bidrage, hvor vi kan, så godt vi kan. Så det var det, jeg havde på tapetet. Har I nogen spørgsmål? Eller har vi fået dem afklaret undervejs? Eller har jeg fået det afskrækket? Ja? Kan du sige lidt om lovgivningen? Den her grimme have, du snakker om, opsamler vandet. Det burde egentlig være parallelt til at have en vindmølle. Hvorfor der kan sælges? Det er dyrt at købe vand. Hvad skal du komme hen med? Følge lovgivningen med? En af de muligheder, der er, det er, at forsyningsselskaberne kan vælge at give tilskud til, at folk de bygger sådan nogle haver eller laver faskiner. Og det er et enkelt forsyningsselskab, der afgør, om man vil gøre det osv. Det, man formelt gør, er, at man kommunalbestyrelsen kan tvinge folk til at aflevere deres regnvand til en kloak.
Men man kan også ophæve den her tvang, og så laver man sådan en tilbagebetalingsordning. Og i hvert fald, jeg ved ikke, hvad I gør i Helsingør, men i København kommer de, når jeg mener også, I gør det op hos jer, giver man, og det er i størrelseorden 24.000 kroner, man så får tilbage til at håndtere det der vand lokalt. Det er en anden ting, og det er jo også, at det er jo det er rigtig skidt for miljøet, at vi har blandet alt vand sammen i et, fordi der er virkelig stor forskel på det vand, der kommer som regnvand, som vasker byen ren, og så toiletvandet. Og alt hvad du kan genbruge i det ene, bliver fuldstændig udvæsket, når du får det andet og omvendt. Og derfor arbejder mange steder med at separere dem, også for at fjerne den sundhedsmæssige risiko ved oversvømmelser. Og det er en relativt dyr løsning, men den løser også, ud over at løse oversvømmelsesproblemerne, løser den også en række problemer på vores vandområder, hvor en del vandløb jo ikke har det særlig godt. Ja, det ved jeg ikke, om jeg har nogen stor holdning til, men man kan jo sige, uanset hvad, så er det jo os, der betaler, uanset om det så er den ene eller den anden kasse, ikke? Altså, Det ligger uden for det, vi arbejder med på DTU-miljø, om det er samfundsøkonomi eller budgetøkonomi. Tog du der først, og så der? Jeg kan bare tænke mig at spørge om et konkret projekt, nye vejforbindelser fra Lyngbyvej ud til Nordhavn. Ja. Har man tænkt de der tanker ind, som man har samtidig nye brønder i årsiden? Jeg har ikke nok... Jeg har ikke set det endelige projekt, men jeg ved, at det har helt klart været inde i billedet, og man vælger en løsning, der er mere sikker. Men jeg kan ikke sige mere end det, fordi jeg kender ikke det lokale projekt godt nok. Så det var... Det her mening er meget vandet derinde fra Skændhus, så forbindelsen dernede bliver kommet fra vandvejen. Altså, du kan sige, at det er også det der, hvor jeg snakker om, at to varebiler, der kører forbi hinanden, er faktisk i det område. Så det er ikke fordi... Der ikke er kloakker i området, det er mere det, jeg siger, at hvordan de spiller sammen, er ganske vanskeligt, og det er der nogen, der har tænkt en del over, uden at jeg kan sige præcis, hvordan. Ja? Jeg havde bare en kommentar til det, du spurgte om, hvem der skal betale, fordi det er jo de samme mennesker, der betaler hver gang, men man betaler for ledninger, der ligger inde på egen grund, det er privat, det skal du selv omlægge og selv stå for, og det koster omkring 100.000. Jamen, så tror jeg, vil sige tak, fordi I kom. Eller jeg ved ikke, om du vil have en afsluttende bemærkning, men i hvert fald tak for min tid.